nu allerede. Så skal jeg ikke gøre noget. Nej, bare så for at Jeg holder bare fokus. Ja, ja. Jeg har briller på. Jeg kan godt blive stående. Det her, det kan komme på YouTube. Nej, det er helt fint. Kommer i alle retninger. Du har briller på. Ja. Jonas, jeg tror, du fik ind i fokus der. Den røg lige i hovedet på dig. Det er sjovt, der er meget mere fart på den, end når man bare kører den af, ikke? Ja, ret så. Men det må være temperaturen, der er helt vildt høj. Ja. Der er også nogen, der kommer og brokker sådan. Hvor længe vil du køre? Den er i hvert fald holdt i fokus. Hvad så?